fik jeg lige kigget på skærmene. Der var lige lidt rust. Jeg tænker, det sliver jeg lige af. Ja, der var en del rust. Som overfladerust. Så det sliver jeg lige af. Og det var der så også på bagsiden. Ja, selvfølgelig var det. Det vigtigste, det er oversiden. Men den er 100% blank nu over det hele. Så nu har jeg lige brugt hele lørdagen på at slive den af. Sådan så den kan få en ordentlig gang maling. Så nu skal den lige have en gang acetone, en grunder, og så får den lige en slivetur sådan med hånden. Med noget fint sandpapir, så jeg lige sliver toppen af det lag maling, som er lagt på. Og så sliver pænt blødt henover. Så skulle det gerne blive rigtig, rigtig pænt. Der er også lige de bobler her. Det var ikke helt nemt at få slivet ind i det. Men jeg har brugt lidt sliveudstyr. Og lige lidt forskelligt. Og så en rundsliver. Så det har taget det meste af en lørdag. Og slive den. Så ja. Næste projekt.